nu skal vi til vores varmedesinfektion, som skal i mikrobølgeovn. Og der bruger vi så et kar, som er egnet til mikrobølgeovne med 20 instrumenter og en fastlagt mængde sæbevand. Den sæbe, vi bruger her i, det er Sumamed Super Plus. Og så hælder jeg det i ovnen og sætter det i mikrobølgeovnen. Og så har vi vores valideringsprotokol her, som viser os, hvor lang tid det skal være inde i mikrobølgeovnen, så det koger, altså sådan, at det bliver desinficeret. Og her skal vi så skrive mikroovnstype, det er navnet, som står her, skal vi skrive herop, og så skal det være på programmet JET. Og så skal vi skrive dato, den dag vi har lavet de der test, og hvem der har udført testen, og så skal det være 3 tester i det hele taget, hvor vi kigger på, hvornår væsken begynder at koge, og det skal vi så stoppe uret efter. Og så regner vi de der 3 tal sammen, og dividerer med 3, og så får vi en gennemsnitstid herover, som er for eksempel 8,36, og så skal vi lægge 5 minutter oven på de der 8,36, så vi ved, eller er sikre på, at væsken er begyndt at koge. Og så er vi færdige med vores test, og det skal laves 1 gang ugentlig. Så vil jeg fortælle lidt om autoklaven, som steriliserer vores udstyr, og som jævnligt skal blive kontrolleret, om processen har været i orden, og om alle mikroorganismer bliver kontrolleret. Jeg vil starte med vores kemiske indikator, som kontrollerer, om varmetryk og tid har været i orden og til stede. Og når vi tager TST-strippen ud af pakken, så har det en gul rund kreds her. Og efter den har været i autoklaven, for eksempel kassetter eller autoklaveposer, der hvor dampen har svært ved at trænge igennem, så skal den her være i stedet for gul, mørk lilla. Vi skal huske at skrive navn, dato og det sted, det har lagt i, skal vi skrive her på den der sæde. Så har vi på for eksempel vores autoklave, som er en vegan-autoklave, som er rimelig moderne, har vi tilsluttet en printer, og der kommer der nogle printsedler ud her, hvor der står, at godset er sterilt, men det betyder ikke, at alle mikroorganismer er blevet, altså printsedlen går ud fra, at det er sterilt på grund af, at processen har været i orden, og at der har været varmt tryk og nok tid på den. Og så har vi vores tape, vores autoklave-tape, som vi putter op på enden af sætten. Og i starten er striberne lyst, og efter de har været igennem autoklaven, er striberne sort. Og så har vi vores autoklaveposer, hvor der er på samme måde indikerstriber på. Det er de her 2, og det er en ny en, som jeg ikke har brugt. Og efter den har været igennem autoklaven, så bliver de mørke. Og det betyder så, at det har været igennem autoklaven, men stadig ikke, at det er sterilt. Så vil jeg fortælle lidt om vores biologisk indikator, som viser, om alle mikroorganismerne under autoklaveprocessen er blevet dræbt. Og det er nogle sporprøver her, vi har, altså i vores kapsler, hvor vi skal skrive navn på, dato på, placering på, som også det står her i vores protokol. Og det, som vi skriver her på, skal også stå her. Det er dato udført, altså hvem det er blevet udført, er testnummer, og der går vi bare, tager vi det nummer, som står efter det sidste nummer her, så program, altså på hvad for et program. Vi vælger at sætte den ned i autoklaven, og jeg sætter den ned i en kassette på 134 grader.
Og så skriver jeg selvfølgelig også, hvor den har været placeret. Efter den er kommet ud af autoklaven, så burde farven være lilla herpå, og den skal ligge i 10-15 minutter herop, eller i kassetten for lige afkølet. Og efter det tager vi vores kapselknuser her, hvor vi putter den ind, holder det væk fra os og beskyttelsesbriller, og så knækker vi det glasrør, som sidder inde i kapslen, fordi inde i kapslen, det er mikroorganismerne, og udenom er den nærende væske, mikroorganismer bruger for at overleve. Så det knækker vi, og så putter vi det ned i vores indikator. Men vi skal også have en anden kapsel, som ikke har været igennem autoklaven, som skal knuses og sætte samme sted. Så skal det selvfølgelig også stå dato og alt det på, og så skal det sættes over for hinanden i vores inkubator. Vores inkubator holder mikroorganismerne levende, fordi det er lige det fugtige og varme område, mikroorganismerne bedst kan lide. Så skal vi huske at kigge på, at efter 24 timer skal vi lige kigge på vores sporprøve, og så skal den, som har været igennem autoklaven, stadig være lilla, og den, som ikke har været igennem autoklaven, skal være gul. Og det der gule, det betyder så, at mikroorganismerne, som er blevet, altså det der glasrør, som er blevet knust, at de spiser deres næringsstoffer eller næringsvæske. Og det gør de mikroorganismer, ikke fordi der er jo ikke nogen mikroorganismer, fordi der har jo været igennem autoklaven og er sterilt. Det var så efter 24 timer, men for at være helt sikker på, at der ikke er nogen mikroorganismer, der har overlevet, skal vi tjekke efter 48 timer, og så skal vi skrive den endelige farve ned, som de sporprøver har efter 48 timer. Og så skal vi også huske, efter det har været i autoklaven, at skrive autoklavens cyklusnummer, som står oven på printsedlen. Det skal vi så også skrive. Og så kan vi så se, om autoklaven virker, og om alt er okay, og om gods er stærkt. Vi har forskellige holdbarhedstider til vores instrumenter, kassetter og alt muligt, når de har været igennem autoklaven. Så for eksempel vores kassetter, når der er tape på, og de har været igennem autoklaven, så er de, og når de ligger i åbne skaber, så er de holdbare i 1 måned. Men hvis de er efteremballeret i nogle plastposer, som man kan købe, så er de holdbare i åbent skabe 1 år. Så har vi vores autoklaveposer, og når de har været igennem autoklaven, så er de holdbare i åbent skabe 2 måneder. Men hvis de igen er efteremballeret, så er de igen holdbare i 1 år i åbent skabe.